Godt. Lad os prøve at se lidt nærmere på eksamensopgaven her fra 2015, hvor jeg skal se på opgave 5. Det handler om et område i rummet, givet ved informationerne her. Og så er der nogle ting, vi skal gøre for det her område. Blandt andet skal vi se på integraler, der involverer den her vektorfunktion, der er givet hernede. Men lad os prøve at tage opgaven bid for bid og se, jamen, hvad kan vi gøre ved den. Den første delopgave, det er, at vi skal skitsere det her område T. Og det kan være rigtig godt at få gjort, fordi så får man lidt bedre styr på, hvad det er for et område, man har fat i. Men man får også måske en idé om, hvordan man kan parametrisere området, når man skal integrere over det lidt senere. Så lad os lige prøve at tage det, vi ved om området med herover. Og så er det ellers tegnetid. Hvis vi starter med at se på S1, der er det første krav til fladen, så har vi for det første, vi får at vide, at Z skal være positiv mellem 0 og 3. Så hvis jeg prøver at tegne det ind, så har jeg en Z-akse, der går opad her. Har en værdi på 0 hernede og en værdi på 3 herovre. Så lægger jeg mærke til højre siden, vi har Z i anden, lige X i anden plus Y i anden. X i anden plus Y i anden, det er sådan et mønster, vi kan genkende, hvor vi typisk vil skifte ud til polære koordinater, så det bliver noget med R i anden. Så der kan vi have aksen herude, der hedder R. Og hvis det her skal holde, så vil Z i anden lige R i anden. Det vil sige, at vi får en eller anden ret linje her, der giver sammenhængen. Hvor R så også går fra 0 op til 3. Så det giver sådan en idé om, hvad det er for et område, vi ser på. Og den krumme overflade, jamen så er det den herude. Og den bliver krum, fordi hvis vi prøver at rotere omkring Z-aksen, så kommer kanten sådan cirka til at ligge her. Det vil sige, så får vi et eller andet, der krummer rundt her, som del af en kegle. Så det var den ene del af overfladen her. Så den anden del, det er S2. Det er lidt ligesom låget. Det er den øverste del her, Z lige 3. Det er det, der ligger heroppe. Og så kan vi prøve at se på en parametrisering af til dels fladerne. Hvordan vi kan gøre det. Hvis vi skal beskrive noget, der er her på den her flade, det er den krumme flade, det er S1 og S2, der er fladerne. Og så har vi selve området, det er T. Det er det, der ligger inden for fladerne. Så S1, hvis vi skal se på, hvordan vi kan beskrive et punkt på det, så skal vi bruge i hvert fald radius, for at kunne sige, jamen, hvor på den skrå flade er vi. Og fordi det skal roteres, jamen, så skal vi også bruge en vinkel. Og radius kan gå fra 0 op til 3. Og den her vinkel kan gå fra 0 og op til 2 pi. Så på den måde så kan vi få beskrevet samtlige punkter, der ligger her på overfladen. Så er der også et andet element, man bliver nødt til at tage med. Det er, når man skal beskrive, hvor stort er sådan et udsnit af den her flade. Og der skal man tage højde for flere ting, blandt andet. Hvis den her flade krummer, og hvis vi kan få stillet formlen for fladen op, sådan at den står på den her form med z, er lige med et eller andet, en funktion af x, y og z, så, eller ikke af z, bare af x og y, så vil størrelsen af den her flade være lige med 1 plus, og så skal vi have den partielt afledte af f med hensyn til x, den i anden plus den partielt afledte af f med hensyn til y. Den skal også i anden. Og sætter vi det ind for den funktion, vi har her, nemlig kvadratroden af hvad er det så, x i anden plus y i anden.
så kan man regne lidt rundt på det. Det vil jeg ikke bruge den store tid på nu, men vi ender med at få en størrelse her, der hedder kvadratrod 2. Og det burde sådan nogenlunde være til at regne efter. Så det er egentlig de elementer, vi skal bruge til vores parametrisering. Og så, ja, det er vist ved at være det. Jo, der er også en anden ting, vi skal med. Så skal vi have gang i R, og så det er og det tager med. Det er fordi, den del her, det kommer fra, at vi bruger polære koordinater. Og den del her, det er fra den krumme overflade. Godt. Og den her parametrisering, det er egentlig ikke en del af opgave A. Men nu har vi tegning, så kan vi lige så godt få styr på den. Tilsvarende, så skal vi parametrisere S2. Det vil sige den plane flade heroppe. Og der er måske en ting, jeg mangler at skrive her. Det er, at for den her krumme flade, så kan vi skrive, at x er lige med r gange cosinus til den her vinkel. Y er lige med r gange sinus til den her vinkel. Og så kan vi så bruge formlen, der er givet heroppe, og finde ud af, at z skal være lige med enten x i anden plus y i anden. Sætter vi de her værdier ind, jamen så får vi alt i alt, at z skal være lige r. Så med de her valg af parametre, det her udtryk for dA, og de her erstatninger for x, y og z, jamen så vil vi være i stand til at integrere over den krumme flade. Tilsvarende skal vi integrere over den plane flade heroppe, jamen så har vi stadigvæk polære koordinater kunne være et godt valg. Radius går fra 0 til 3. Vinklen går fra 0 til 2 pi. Sådan der. Og z-værdierne, eller y og x-værdierne, det er det samme som før. Med r gange cosinus til vores vinkel. Y lige r gange cosinus til vinklen. Undskyld. Sinus til vinklen. Og z, den afhænger nu ikke af x og y, eller radius, eller vinkel. Den er nemlig altid 3. Sådan her. Og så skal vi igen have styr på den her dA. Men i vores udtryk for z, så er z en konstant, så alt det hænder med at være en kvadratrod 1. Eller bare r gange dr beta. Så det kan vi også indsætte i vores integral. Så har vi lidt ligesom det, vi skal bruge. Den sidste del, vi skal have parametriseret, det er selve overfladen t. Hvor vi, det er et volumen, det er ikke en overflade, så vi skal have tre parametre på den. Vi kan vælge at bruge de samme parametre fra før. Nemlig polær, i hvert fald til to af parametrene, er gående fra 0 til 3. Fordi vi har en radius, der starter med at være 0, og den kan højst blive 3. Så, jeg kan lige prøve at gentage tegningen hernede. Og er herude af, vi har sat op af. Og så er det område herinde, vi er interesseret i. Og så skulle det hele roteres omkring z-aksen, så derfor kan theta gå fra 0 til 2pi. Og så den sidste parameter, det vi har fået ud af nu, det er alle de ting, der ligger nede i planet, hvor z er lige 0. Så skal vi finde ud af, hvilke z-værdier, der vi kan gøre med. Og hvis vi tager en eller anden given r-værdi, lad os bare sige er lige med 2, ser vi på her. Så er der et område hernede, hvor vi slet ikke har nogen z-værdier, der opfylder det. Så det er faktisk kun stykket herop, hvor radius kan være 2, der skal være med. Så derfor skal z gå fra værdien af r og op til den øvre grænse for z, nemlig 3, altså det område her. Så på den måde så kan vi få taget det hele med. Og så volumenelementet her, det er v. Det bliver næsten det samme som det her over,
med R, det er det theta. Og så har vi så det sæt til sidst, fordi nu er det trods alt et volumen i stedet for et plan, vi integrerer henover. Men med de her ting, så er vi så beskrevet de forskellige områder af vores integraler, og så er det et spørgsmål om at rent faktisk have beregnet dem rigtigt efterfølgende. Så nu har jeg brugt vildt meget tid på opgave A, men jeg håber, det kommer til at forsvare sig her, når vi ser på opgave B, hvor der står, at vi skal bestemme det her trippelintegral over divergensen af vores vektorfunktion, altså nabla prikket med f. Og skal vi bestemme den, jamen så skal vi tage d, dx, d, dy, d, dz. Det er vores nabla-operator, så prik på vores funktion, der er noget med x, x, y, og så e i sæt i anden. Og kører vi det her igennem, jamen, så får vi x differentieret med hensyn til x, det giver 1. Den her giver x plus, og så det vi har her, så det bliver noget med 2 sæt e i sæt i anden. Så det er den del, vi skal integrere over. Så skal vi have erstattet vores variable, som vi har gjort før, med de her regler. Det er så her opfra, hvor vi har hvad er x og hvad er y og hvad er z. Og det er så faktisk kun x og y, vi skal bruge her, fordi z er enten defineret her, eller sådan. Ja, den afhænger af parametrisering her. Så det vi mangler nu, det er at bruge grænserne, vi fandt for t. Med at sige, jamen, det er faktisk det, vi lige havde til at stå her. Lad os bare starte udefra med r. R kan gå fra 0 op til 3. Theta, hvis vi tager den, kan gå fra 0 op til 2π. Og så har vi z, der kan gå fra r og op til 3. Det er den sidste grænse her. Så skal vi have alt det, der står her. 1 plus x plus 2 z e i z i anden. Og så skal vi så have smidt alt det her på i den rigtige rækkefølge. Vi har z inderst, så det er z. Det er theta, og så er det r. Det eneste, jeg skal være opmærksom på her, det er, at r skal stå foran dr. Og de andre kan jeg integrere i den rækkefølge, jeg nu har lyst til. Så nu har jeg det her integral, jeg skal have løst. Og jeg skal så have erstattet x med r gange cosinus til theta. Fordi så har jeg det, jeg skal integrere over, udtrykt i det samme variable, som jeg udfører min integration med hensyn til. Jeg vil ikke bruge tid på at løse integralet her, fordi det tager en frygtelig tid. Men jeg har i hvert fald det rigtige integral her at tage udgangspunkt i. Og resultatet af det her integral, tjekker jeg lige herover. Jeg har valgt at regne den på forhånd for at ramme rigtigt. Det er 10π plus 8π og så e i 9. Så hvis jeg selv vil prøve efter, så kan jeg se, om I kan løse det her integral, og så skulle jeg meget gerne få den her værdi. Så langt så godt. Så lad os tage den her. Jeg gider ikke lige tage vinklet med. Så har vi, at den krumme flade, den skal opfylde det her med z i anden, lige med x i anden plus y i anden. Og det vil jeg gerne skrive på lidt anden form, nemlig at x i anden plus y i anden minus z i anden skal være lige med 0. Fordi så har jeg det hele samlet på en side, og så er jeg bare lige med 0 på den anden side. Og den her størrelse kan jeg så kalde for en funktion g, der afhænger af både x, y og z. Og ideen med at gøre det her, det er, at jeg nu kan finde et udtryk for min normal ved gradienten af g, delt med
længden af gradienten af g, fordi så får jeg normeret vektoren. Og finder jeg gradienten af g, så skal jeg differentiere den her, først med hensyn til x, står på en første plads, så med y og så med z. Så der får jeg noget med 2x, 2y og minus 2z. Og skal jeg bestemme størrelsen af gradienten af g, jamen så skal jeg have kvadratroden, altså den her i anden plus den her i anden plus den her i anden. Så det bliver noget med 4x i anden plus 4y i anden plus 4z i anden. Nu har jeg lige indsat lidt hurtigt. Jeg får et total ud foran. Så har jeg x i anden plus y i anden plus z i anden. Det kan jeg skrive som, fordi jeg har den her sammenhæng herover, så har jeg x i anden plus y i anden, det er lige z i anden, som 2 gange z i anden, sådan her. Og sidste omskrivning, det er, at jeg tager den her z i anden ud, fordi jeg ved, at z altid er positiv. Det har jeg fået at vide i forkravet for den krumme flade, så derfor kan jeg bare hytte noget som z. Så sætter jeg alt det her sammen, så får jeg den her over, gradienten herover, hvor der er nogle totaler, som går ud med totaler hernede. Så får jeg lige alt x, y, minus z transponeret, delt med z gange kvadratrod 2. Så det var opgave C. Og så skal vi lige tilbage til den sidste del opgave. Og her skal vi have tungen lidt i munden, fordi vi skal lave et dobbeltintegral over den størrelse her. Den størrelse her, der er normalvektoren n, en del af udtrykket. Og det vil sige, at den afhænger af den flade, vi laver integraler overfor. Så lad os se, hvordan vi kan få splittet det her op. Det vi er interesseret i at udregne, det er prikproduktet af f, og så normalen til overfladen, og så gange med dA for hele overfladen her. Overfladen bestod så af to elementer, S1, det var vores krumme flade, som vi havde givet ved nogle ting herop. Det var her, vi havde den her kvadratrod 2. Og så havde vi noget normalværk, der skulle sættes ind her. Så hvis vi lige skriver funktionen ind her, så havde jeg noget med x, og x gange y og y i z i anden. Det prikker vi med, og så havde vi, hvad var det, x, y og minus z. Og det er et prikprodukt her, og så har vi gange, hvad var det så, z kvadratrod 2. Og så skal vi så have gange vores kvadratrod 2 på fra dA. Så hvis vi lige holder styr på, jamen hvad, vi har vores vektorfunktion her. Så har vi vores normalvektor, og så har vi vores dA på den her del. Og så mangler du noget, fordi S1, det er ikke hele fladen omkring det her. Så vi mangler fladen S2. Og fladen S2, lad os lige hoppe op og se på den. Det var den, der lå herop, hvor normalen på den her, den må så pege op af z-aksen. Så det var 0,01 ved normalvektoren hver. Så vi har samme funktion som før. X, x, y og y i z i anden. Normalvektoren er lidt simplere herfra. Det er nemlig 0, 0 og 1. Og så skal vi stadigvæk have den her dA med, som i det her tilfælde så er det theta er det er. Så vi har ligesom før med, at det her det er vores vektorfunktion, vores normalvektor, og så til sidst her vores a.
Og så kan vi begynde at regne de her integraler ud. Det vil jeg skåne jer for i den her omgang, men lige vise jer, hvad bliver de forskellige dele her. Parametriseringen af S1, den kunne vi gå op og finde herop, hvor jeg skulle gå fra 0 til 3 og 0 til 2 pi. Og Z skulle sættes ind som R. Og gør man det, så får man, at den første del, det så bliver 10 pi minus e i 9. gange pi. Så det var herop fra S1. Og så har vi bidraget her fra S2, som giver 9 e i 9. Pi. Og det er så bidrag fra S2. Og lægger vi de her to dele sammen, så har vi stadigvæk 10 pi. Og så har vi minus e i 9. pi plus 9 e i 9. pi. Så alt i alt plus 8 e i 9. pi. Som det her integral herfra. Og den her værdi skal vi op og sammenligne med den værdi, vi havde heropfra. Der er lige byttet om på pi og e i 9. Men ellers er det præcis det samme. Og det skal det også være. Og en kommentar, jeg meget gerne må give med, når jeg løser en opgave som det her. Det er at sige, at divergenssætningen siger, at har man divergensen af sådan en vektorfunktion her, og integrerer over et volumen, så er det præcis det samme, som hvis man integrerer over overfladen på det samme volumen her, hvor man så prikker mellem vektorfunktionen og normalen på overfladen, man integrerer over, så vil det være præcis det samme. Og i opgave B har jeg bestemt den her værdi, og i opgave D er den her værdi bestemt, og de stemmer, så det tyder på, at man har regnet rigtigt. Godt. Jeg håber, det giver lidt opgave overblik over, hvordan man kan løse de her opgaver. Og jeg håber også, I kan løse integralerne selv ud fra de skitser, der er givet her.